Jeg synes, at aktiv dødshjælp skal gøres lovligt i Danmark. Og det gør jeg, fordi man skal kunne have en god afslutning på livet, når man er dødeligt syg. Uden at skulle have voldsomme smerter, som ikke kan fjernes, uden at være ved at blive kvalt hele tiden, fordi man har svært ved at trække vejret. Og fordi man skal have en værdig afslutning på livet. Og som dødeligt syg, så kan man ende med ikke at kunne tale, ikke at kunne bevæge sig, ikke at kunne spise, drikke eller måske gå på toilettet selv. Ved aktiv dødshjælp, der er der en læge, der efter patientens eget ønske tager hans eller hendes liv ved hjælp af medicin. Det kan for eksempel være med en sprøjte. Aktiv dødshjælp er jo desværre ulovligt i Danmark i dag, men det er lovligt i for eksempel Belgien og Holland. Når man til sidst er så syg, og smerterne er så store, så tænker man mest på sig selv. Og der skal jo en eller flere læger ind over beslutningen. Det er jo ikke bare noget, man beslutter på et øjeblik. Jeg er selv dødeligt syg. Jeg har haft et dejligt liv, og det er jeg taknemmelig for. Men nu er det bare et spørgsmål om tid, før jeg dør af kræften. Jeg vil selv bestemme, hvornår jeg skal dø, hvis mine smerter bliver for store, eller hvis jeg ikke selv kan trække vejret. Og det synes jeg er en menneskeret. Måske vil jeg benytte mig af det, med min familie samlet omkring mig. I hvert fald så vil jeg meget gerne vide, at jeg har valget, mit eget valg. Og jeg vil kunne fortryde det lige helt hen til lægen står med nålen. Og det vil give mig ro, og det vil gøre den sidste del af mit liv meget bedre.